hedder, at I kan se bort fra bimolekylær reaktion. Så er det centrumet, som I godt glemme. Det er altid noget med, at et molekyle går i stykker, og så mødes fragmenter aldrig nogensinde mere. Du flyver hver til sidst, og er i hver sit univers. Så snakker vi lidt om, at hvis man kigger på sådan en energifordeling, som den her, så skulle der en eller anden energi af de her elektroner, der skyder med, til at ionisere. Så var der alt afhængig af, hvor stor eller hvor stærk vores spændinger var i molekylet, spændingsdispersionsenergien for den svageste spænding, så fik man sådan en fordeling, at der var nogen, som ikke havde nok energi til at gå i stykker. Det er den, der er her. Og det er den, vi ser som motor. Så var der nogen, der var i stand til at have nok energi til at bryde vinkler. Og det er den, som vi ser som fragmenter. Og det, vi kan se, det er, at hvis vi har nogle molekyler, der er rigtig stabile, stærke bindinger overalt, så skydes den her heroppe af, og så ser vi mere motor. Hvis vi derude har en tertiær alkohol, så vi ved, at vi skal putte køleskab for bare ved stuetemperatur og i live, så er det klart, at den her del, den er herhen, og så ser vi en masse fragmentnummer og stort set ingen motor. Og det er selvfølgelig stadig irriterende, at vi ikke ser nogen motor, men det er ikke noget, vi kan gøre ved. Det er flink til den her tilfælde. Så var der en lille område her. Og de ioner, der har den her energi, de er så fordelt ud over forskellige bindinger. Og det tager lidt længere, før de finder ud af at gå i stykker. Men når de så går i stykker i anden stilfri zone, så giver de det, de kaldes megastabile ioner, som kommer ved en masse, der er lige den her. Og det er altså ikke en heltallig masse, så den kommer sådan på nogle mærkelige punkter. Det er nogle brede toppe. Men når vi ser dem, så betyder det, at vi ved, at der er et direkte link mellem M1 og M2. Og det link, det skal vi finde ud af. Vi skal simpelthen finde ud af, hvad er det for en mekanisme, der står her, og hvordan kan vi forklare, at M1 går i stykker til M2, hver gang vi ser, at M1 kan gå. Så megastabil ion, det er fast arbejde. Det betyder, at man skal ind og finde ud af det her. Så snakker vi om isotoper. Det er allerede i sidste uge til LØ, det er her introduceret. Og der er inddelt i forskellige grupper. A+O, det er brom, 79, 81, det er klor, 35, 37, det er silicium og det er svovl. De her fire, hvis man gerne vil finde ud af, om et stof ikke indeholder A+O. Så det man gør, det er, at man tager intensitet. Her er det 4-tallet karakteristik, så er det ikke koncentration, men så er det højt per stof. Det er, hvor det er motoppens plus 2 højde i forhold til motoppens. Hvis den her den er mindre end 3%, så er der ingen A+O. Hvis derimod den er over 3, så skal man finde ud af, hvad det er for et A+O. Det er ikke nok med, at man bare skal, ja, der er et A+O. Så vil jeg også sige, hvad det er for et. Så det her, det kan I se lige på motor. Men den her, den kan faktisk også bruges med forsigtighed. Det var dog et langt ord. Og fragmentnummer. Det, I skal passe på, det er, at det her forhold mellem F+2 i forhold til F, det er rent isotopisk. Der må ikke være en fragmentering til F+2 fra en anden fragmentering til F. Så går det ikke. Så hvis der ikke er det, så kan man også bruge det på fragmentnummer. Det får vi faktisk se et lille eksempel på i dag. Så har vi noget, vi kalder A+1. Eller nogen. Måske sige bare en, for det er faktisk kun kulstof. Det er sådan, at kvælstof
tre kvælstof til at gøre dig ud med én kulstof. Og det er altså ikke ret mange molekyler, der er 6-9 kvælstof. Så det her, det betyder ikke noget. Men det betyder, at I kan finde antal kulstof ud fra den her simple formel, at I måler N plus 1 i forhold til N gange 100 for procent, og så divide dem 1,1. Der har I en simpel måde at finde antal kulstof på, og det vil vi også. Så har vi nogle små, simple håndregler, nogle man ikke skal bruge ret lang tid på, men hver gang I har en protoform, det vil sige, at I har C, X, H, Y, N, Z, O, første tegn. Så kan I lave et rigtig kulstof med det gang. Og det skal I gøre, at I skal vise, at I kan finde ud af den her form. Vi skal gøre det hver gang, I har en protoform et eller andet sted. Det kan godt være, at I aldrig bruger opløsning til noget. Vi skal gøre det alligevel. Så er det her x minus y halve plus z halve plus e. Og det, man kan altså ikke, det er det samme samsorium, om det er en ring eller en dobbeltpind. Det er det samme. Og det sidste, vi havde, det var faktisk kvælstofrig. Det var der, hvor vi kom til. Den står forhåbentlig i den her bog. Det var der, hvor vi kom til. Så kvælstofreglen kan man bruge i forskellige versioner. Så allerførst har vi taget det mest simple. Og det er simpelthen kun ud fra motoren. Hvis man har en lige motor, så har man lige antal kvælstof. Når der er et ulige, så er der et ulige kvælstof. Lad os lige kigge på den med lige først. Hvis man har et lige antal oppe i IR, ikke har set amino, ikke har set amid, ikke har set nitro, ikke har set cyanid, så er det mærkeligt, hvis der skal være to kvælstof, der gemmer sig. Og så er konklusionen, så er der nok ikke noget kvælstof i molekylet. Grunden til den her regel, det er, at kvælstof er det eneste normale atom, som har en lige masse, men en ulige valens. Alle andre, hvis I tager brint, det er vejer noget ulige, det har en ulige valens. Tager et kulstof, det vejer noget lige, det har en lige valens. Men kvælstof, det har altså en lige masse og en ulige. Det gør, at vi kan bruge den her kvælstofregel. Og indtil videre, der tager vi kun den her søjle, fordi vores motor, det er en ulige elektron. Den der hedder OE, det står for odd electron. Det betyder bare, at det er en radikal og en kation på samme tid. Det eneste vi har gjort, det er, at vi har fjernet en elektron fra en fuldstændig parret molekyle, så må der være en uparret elektron. Så indtil videre, så har vi kun i kvælstofregel brugt den her. Men det I kan godt se, det er, at jeg lægger op til, at vi skal bruge hele firkanten. Hvis vi nu tager det her, og nu kunne jeg godt tænke mig, at vi måske fik lidt hjælp. Der har jeg hørt en gang, hvis du hjælper med den her. Godt se, der er et pænt LS-spektrum her. Og nu skal du bruge de regler, du har brugt indtil videre. Hvad kan du se ud fra det her spektrum? Hvis du bare finder én oplysning, så går vi straks videre til den næste, så siger han, næste oplysning er så tredje. Er det sådan en plus 2 for mig? A plus 2, ja. A, ja. Ja, og hvad? Nu sagde jeg lige før, at man må ikke bare sige, at det var A plus 2.